I en typisk ansættelsesproces, der vælger vi den kandidat, som bedst matcher de krav, der stilles, det vil sige fagligt, ledelsesmæssigt og personligt. Det er vigtigt at sige, at sådan noget som alder, som race, som etnicitet, som religion, seksualitet eller andre kendetegn ikke har nogen betydning for jobbets besættelse. Og der mener jeg faktisk, at for mange virksomheder og for mange konsulenter placerer for meget vægt på sådan nogle kendetegn, som i princippet ikke burde have betydning. I vores globale verden nu, der er den slags kendetegn irrelevante. Hvis du skal vælge mellem to kandidater, så vil jeg altid anbefale, at du vælger den person, som har det største potentiale. Nogle gange kan det være fristende at tage den person, som bare har gjort det før, det samme som du har brug for. Men du skal lytte til din indre stemme og være sikker på, at du reelt vælger den person, som kan gøre det bedst på lang sigt for din virksomhed eller din organisation. Og den person, som kan gøre det bedst, det er den person, som har mest learning agility. Det er evnen til at reagere hensigtsmæssigt første gang personen møder noget nyt. Det vil sige en naturlig nysgerrighed og en åbenhed for forandring, fordi vi ved jo, at vi skal følge med i et hæsblæsende tempo. Den person, som har gjort det samme i 20 år, kan måske ikke formå at følge med og vil derfor blive smidt af karusellen. Derudover skal du kigge på motivationen, personens ambition. Der er ikke noget, der er så kraftig en drivkraft som en mulighed for at få lov til at gøre det, som du allermest har lyst til og drømmer om. Held og lykke.